for at deltage i denne her 1. maj, og også for, at jeg har fået lov til at bidrage med mit indlæg til en tale. Jeg hedder Kirsten Rask. Jeg er kandidat til regionsvalget her til efteråret. Jeg er sygeplejerske, er faglig aktiv i Dansk Sygeplejeråd, og så er jeg gift med Bjarne, der sidder der. At stå her på Arbejdernes internationale kampdag er for mig noget ganske særligt. Og at gøre det lige præcis i denne her tid, hvor der er tiltagende arbejdsløshed og stigende usikkerhed i den enkeltes økonomiske situation, gør denne mig til noget helt særligt. Jeg har gennem de sidste år tid ikke været god tone at tale om fællesskab, lighed og solidaritet, og man kan også diskutere, om man skal finde nogle andre ord for de samme begreber. Men for mig er der ingen tvivl om, at netop disse begreber er meget, meget vigtige nu, og mere vigtige, end de har været i en årrække. Jeg håber også og tror på, at den trend kan fortsætte og øges i tiden, der kommer. Og det er lige præcis her, hvor vi som socialdemokrater har vores styrke. Det er lige præcis det, vi altid har været så gode til. Men det er også lige præcis her, vores indsats fremover skal lægges. For vi kan, og vi skal forny os i Socialdemokraterne. Vi skal have et parti, og der er højt til loftet. Og meningerne kan diskuteres, og vi kan forny os, og vi kan indrømme, hvis vi en gang imellem har taget nogle beslutninger, som måske ikke helt holdt stik, og måske ikke var helt så gode, som vi i første omgang troede. For vel skal vi ikke være vælgekåber, men vi skal heller ikke være tåber og bare holde fast i beslutninger, fordi de er taget. Vi skal indrømme, hvis vi har taget fejl. Det er noget, vælgerne forstår, og det er noget, vælgerne respekterer. Vi har snart et valg til Europaparlamentet, og jeg kan ikke sige det tydeligt nok. Det er så vigtigt, at vi alle sammen går hen og sætter vores kryds den 7. juni. Og det er vigtigt, at vi sætter det Socialdemokraterne. Ja, så skal der jubles. Og er der lidt for vores super gode kandidat, Britta Thomsen, som kommer lige om lidt. Mere jul. Ja. For det kan godt være, at de synes, at EU er langt væk. Men tro mig, det der foregår dernede, det har betydning for os alle. Og det er ikke ligegyldigt, hvem der sidder dernede. Det er vigtigt, at vi får rigtig mange gode socialdemokrater dernede. Og det er vigtigt, at vi får størst mulig indflydelse på politikken og de beslutninger, der skal tages i Europaparlamentet. Til efteråret kommer der ikke kun ét valg, men 2 valg. Der er nemlig både valg til kommunen og regionen. Ja. Og jeg har valgt at stille op til regionsrådet, og det har jeg gjort, fordi jeg mener, at jeg har noget at bidrage med i det råd, som blandt andet tager sig af sundhedspolitikken. Og fordi jeg som sygeplejerske mener, at jeg har føling med, hvad der rører sig på området, hvor skolen trykker, så at sige. Jeg går ind for, at alle danskere skal have fri og lige adgang til sundhedsvæsenet. Jeg går ind for, at det ikke skal være afgørende for den behandling, den enkelte skal have, om patienten er ansat et sted, hvor der er en delvis skattefinansieret sundhedsforsikring, eller om den enkelte patient selv har råd til at betale. Eller endnu værre, hvis patienten er uden for arbejdsmarkedet, og derfor ikke er omfattet af en sundhedsforsikring. For så har vi for alvor et A- og B-hold i Danmark, og ikke fri og lige adgang for alle, som vi ønsker det i Socialdemokratiet. Jeg vil arbejde for, at vi også i Region Sjælland skal have et sundhedsvæsen i verdensklasse, at der er den højst mulige tilstedeværelse af fagligt dygtigt personale. Det gælder både læger, sygeplejersker, bioanalytikere, fysioterapeuter, ergoterapeuter, sociale sundhedscenter og hvad det ellers hedder alle sammen. Som er med til at bidrage til, at patienterne kan få den behandling, som den enkelte har krav på, i lige netop hans eller hendes særlige situation. Forleden dag var det internationale arbejdsmiljødag, og i dag er det så Arbejdernes internationale kampdag. Og det kan stadig ikke siges tydeligt nok, at der naturligvis skal være særlig fokus på medarbejdernes løn- og ansættelsesforhold, på ligelønsproblematikken, på efter- og videreuddannelse, så alle medarbejdere kan opkvalificeres til at udføre det arbejde, som den enkelte er ansat til, og som ændrer sig i takt med de ændrede krav og problematikker, som opstår ude på arbejdspladserne med opgavedeling og opgaveglidning til følge. Det skal medarbejderne rustes til, det skal medarbejderne uddannes til, og det skal medarbejderne honoreres for. Og dermed hilser jeg også Socialdemokraternes forslag i aftes, som jeg læste tekst-tv, særlig velkommen om, at man vil arbejde for, at man på højeste dagpengesats skal kunne tage uddannelser inden for de områder, hvor der er særlig stor arbejdsløshed, og der tænker det, hvis de ser på sundhedsområdet, men jeg kunne også forestille mig lærerområdet og andre områder, som kunne være gode områder for det. Det skal være muligt, at derudover til tilstedeværelsen af et fagligt dygtigt og opkvalificeret personaler i alle vagtlag, det vil sige hele døgnet rundt, også have mulighed for at indkøbe, vedligeholde og udbygge den teknologi,
de instrumenter og andet isenkram, som er nødvendige for at behandle syge mennesker på højt niveau. Det gælder både for de særlige sygdomme, som kræver specialbehandling, men det gælder også for de kroniske lidelser, som så mange og desværre også mange i vores region lider af. Vi har nemlig et forholdsmæssigt højt antal af kroniske lidelser, som følge af for meget rygning, for stor indtag af fede og sukkerholdige spiser og for lidt motion. Det betyder naturligvis, at jeg også synes, at forebyggelse er et meget vigtigt element i det moderne sundhedsvæsen. Desværre har det ikke gjort det nemmere, at kommunerne har overtaget en del af de tidligere amtsopgaver, og at der stadig er tale om både en kommunekasse, en regionskasse, og som ikke engang må opkræve skatter, og en statskasse. Den nuværende regering har efter min mening både udhulet og udsultet den kommunale og den regionale selvbestemmelsesret og økonomiske formåen, samtidig med at skattestoppet er nærmest ortodox religiøs tro på regeringen. De udstikker nogle linjer, som skal overholdes, f.eks. et vist antal af nogle bestemte operationer skal udføres. Jeg har tit tænkt på, hvorfor det betegnes som være mere invaliderende at have en dårlig hofte eller et dårligt knæ, end så mange af de kroniske medicinske lidelser. Ikke at jeg ikke mener, at det er invaliderende at have en dårlig hofte eller et dårligt knæ. Men hvordan er det lige, man græder for at definere invaliditeten? Og ved nærmere eftertanke, så er det nok heller ikke mere invaliderende. Men det er nemmere at måle, hvor mange operationer, som man udfører på det enkelte hospital, end det er at måle, hvor mange, der har fået det bedre med deres kroniske lidelse. Som udover at være invaliderende for den enkelte patient, også er meget omkostningstunge for samfundet som helhed, både i sygedagpenge, sociale pensioner, hjemmehjælp, hjemmesygeplejerske, indlæggelser, ja, man kunne blive. Jeg mener, at vi i det moderne sundhedsvæsen skal behandle de mest syge først, og at man ikke altid kan overføre den måde, man driver moderne virksomheder på, direkte til sundhedsvæsenet, som trods alt tager sig af levende mennesker. I årene, der kommer, må vi nok indstille os på, at vejen til hospitalerne på den ene eller den anden måde bliver længere for nogle af patienterne. Derfor er det så meget mere vigtigt, at også den præhospitale indsats styrkes. Altså den indsats, der skal ydes ude, hvor borgerne bor, ude, hvor borgerne bliver syge, og ude, hvor borgerne kommer til skade. Der skal blandt andet sættes ind med flere sundhedscentre, hvor der er til stede altså både læger, sygeplejersker, diætister, jordemødre, sundhedsplejersker og hvad man ellers skal forestille sig til en moderne sundhedsvæsen tæt på borgeren, så borgeren skal rejse så sjældent som muligt for at blive behandlet. Man har allerede indført telemedicin flere steder i Danmark på flere områder, og jeg ser det som en mulighed, som vi også i Region Sjælland skal satse meget mere på. Det kunne fx være en patient, som har sår, og der kommer en sårsygeplejerske ud og tager nogle billeder og konfererer med en læge eller en hudlæge. Ikke måske engang kun i vores egen region, men i vores eget land, eller måske ude i verden et eller andet sted. Det kan også være patienten, som får blodfortyndende medicin, som via et smart apparat, patienten har derhjemme, og en elektronisk forbindelse til hospitalet kan få korrigeret sin medicin, uden selv at skulle møde op i konsultationen, og uden at skulle udsættes for lange rejser og meget transporttid. Ja, det er kun fantasien, der sætter grænser, og den teknologiske udvikling vil gøre det muligt på endnu flere områder. Der skal være en ambulancetjeneste, som kan honorere de responstider, som er fastsat af regionen, og som sammen med læge eller sygeplejerske bemandede akutbiler kan udføre den præhospitale behandling, som er så afgørende for, om patienten, der bliver akut syg, har en god eller en dårlig prognose. Det er endnu vigtigere, end om der er 10, 20 eller 50 km til det nærmeste speciale hospital, som så i den efterfølgende behandling skal, at patienten har de personalemæssige og teknologiske ressourcer til rådighed, som er nødvendige for, at mindske de følger, som for eksempel en patient med en blodprop i hjernen måske får, eller måske kan undgå at få, ved at få den rette behandling af de specialister, som er allerbedst til at behandle lige netop den type patient. Så er der nok at tage fat på. Jeg er frisk på at være med til at fortsætte det arbejde, som allerede er i fuld gang. Med disse ord vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig god fortsat 1. Maj-fest, et godt EU-valg og et godt kommune- og regionsvalg. Husk, at det altid er dem, der stemmer, der bestemmer.